Børneradio. Der er kommet post til Benhård Børneradio. Kom lige med en gang. Se nu der. Nej, hvor er det sejt. Kan man lige gå åbne den? Prøv at kigge. Det er guld forklædt som plastik, det her. Hvor er det fantastisk. Det er jo sådan, at jeg har en medvært, der hedder Kåre. Og Kåre, han ved ikke noget om, at jeg har fået alt det her Lego med posten. Nej, Joachim. Er der Lego i dem der? Er der Lego i kasserne? Det kan godt være, det bliver et problem, hvis du gerne vil sidde og arbejde samtidig. Det kan man måske. Det fungerer fint. Skide godt. Ja, jeg kan stadigvæk arbejde. Det er fint. Nå, det er godt, Kåre. Hej. Hej, Joachim.